Hej, jeg hedder Kasper Elgaard. Jeg vil gerne præsentere Claus Elming, der kører for Jylland i DM i brændstof. Han står lige herovre, så prøv at komme med. Hej Claus. Hej Kasper. Hvad er du gang i? Lige ved at shine bilen op, så den står lige ved her i afstand, så den står snorlige, inden vi skal ud og køre. Og så, når jeg er færdig her, så skal jeg lige have fyldt noget Shell Fuel Safe på, og så lige tjekke dæktrykket. Det er vigtigt at have det rigtige brændstof, og selvfølgelig at dæktrykket er i orden, hvis man skal køre økonomisk. Det er helt rigtigt. Claus, du repræsenterer jyderne. Yes. Hvad ja. Kan jyder, som kan være en fordel for jer? Du ved det. Vi sparer sommerlig af natur. Så det drejer sig for os om at få så mange kilometer på literen som overhovedet muligt, så vi kan køre så økonomisk som overhovedet muligt. Og så er det også vigtigt, selvfølgelig, for os, for mig som jyde, at bevise over for fynboerne, og ikke mindst sjællanderne, at vi kan køre andet end traktor. Det kan jeg kun give dig ret i. Jamen Claus, du må få pudset færdig, og held og lykke med det hele. Tak, jeg glæder mig. Held og lykke med det. Tak, vi ses.